Tak for det. I får lige en historie, der er cirka 3 år gammel. Nogle af jer har hørt den før. Jeg var på virksomhedsbesøg i en lille virksomhed ude på landet, der sælger økologiske hvidløg. Og jeg synes, jeg skulle have lidt med hjem, da jeg gik derfra. Og havde så ikke nogen kontanter med og sagde, hvad kan jeg betale med MobilePay? Ja, det kan du muligvis godt, men så skal vi herude på marken, siger hun til Lotte, der har butikken. Og vi går derud, og så siger hun, da vi kommer derud, hvilket teleselskab bruger du? Det er hvis TDC, siger så, så er det over i den østlige ende af marken. Det har overbevist mig i hvert fald om, at udfordringerne med mobil og bredbånd ikke er løst. Vi har i kommunerne i Region Sjælland sammen med Regionsrådet arbejdet intens på det her i de senere år. Jeg vil ikke påstå, at der er sket så meget andet, end at borgerne er blevet endnu mere bevidste om, hvor dårlig mobildækning er, og hvor svært det er at få en fiber ud, hvis man bor lidt uden for de lidt større byområder, som vi jo ikke har så mange af i min kommune. I torsdags var jeg for anden eller tredje gang ind og besøge ministeren på området, Lars Christian Lilleholt. Forskellen på de første gange er, at nu erkender han, at sådan er det, og ser fortabt ud og siger, at vi har jo besluttet, at det skal løses af den kapitalistiske vej. Lad markedet løse det her. Og jeg siger til ham, som jeg har sagt flere gange før, i forrige århundrede kunne vi sikre, at der kom vand, el og telefon ud til alle husstanden. Det havde vi en model for. Det kan da ikke være rigtigt, at vi i det 21. århundrede ikke kan løse det her problem, som gør, at folk ikke vil bosætte sig derude, hvor jeg bor, at virksomheder ikke vil etablere sig. Så jeg vil godt appellere. Jeg vil godt appellere til vores egen gruppe om at følge modellen, som jeg hørte den anden dag om, at nu skal vi måske tage nogle af de her privatiseringer hjem og prøve at finde en anden model. Ellers lykkes det ikke for os. Tak for ordet. Tak for det.